Kom og mød mig på Autoshow. Vi ses på Autoshow 2022, den 20. og 21. august. Hej og velkommen til den her video. I dagens video der er vi taget til Copenhagen Grand Prix. Vi skal ud og se en rigtig masse fede biler, både veteran, men også den grønne Hurricane, som drøner rundt herude og lyder rigtig godt. Aston Martin er nok den, der lyder allervildest, så godt jeg ikke er nabo herinde. Lad os se, hvad de har. Her har vi en masse de røde biler, Så dem der har købt en tur, de kommer ud og prøver nu. Kæft, hvor er den fed, den her. Den er ikke den samme grønne farve som normalt, man ser med. Den er helt speciel, den her. Den matcher faktisk mit telefonkrop meget godt. Kan man så købe merch for alle de fede bilmærker her? Måske skulle man, måske. Ja. Det er så vildt med de her detaljer, der er på de her McLaren's der. Nogle biler, der larmer en lille bit smule derude. Hvad siger I? Synes I sådan en her, den er fed? Jeg er lidt i tvivl. Jeg kan godt se, den er speciel, men fed. Grøn. Det er sådan mørke army-grøn. Ja, det er ligesom Aston Martin dengang. Ja, det var det faktisk. Samme grønne. Lidt speciel farve. Sindssygt fed spoiler. Spoileren, den er fed. Jeg tror, den her farve en solskinsdag, den er sindssyg. Den er vanvittig. Ja, det kan godt. Sød lille spoiler, der sidder her. Det er også en meget cool, det er meget cool bord, det her. Jeg skal da have et flyby med en bord, mand. Skal vi have med til afskud? Okay, hvad er det der? Hvad med den der, Mohammed? Den her er sgu da vigtig, ja. En familiecontainer. Det er den fedeste, jeg har set. Hey guys, jeg er til Copenhagen Grand Prix i dag søndag. Og hvis I finder mig, så er der altså stickers. Jeg har gratis stickers med. Og så har jeg en t-shirt i størrelse M. Så hvis du kan passe til den, så må du se at finde mig. Så finder mig, så er den gratis. Det kører sgu meget stærkt, det der, hva'? Kommer en til. Man kan virkelig mærke, hvor stærkt det går, når de kommer forbi så tæt på, man. Ja, Esther. Den der Peugeot, den larmer også meget. Jeg tænker på, hvor lille den er. Nu skal vi lige se med ham Mohammed der, hvordan han reagerer på den her røde bil her. Den kan han jo godt lide. Så her, det er åbenbart de spisehjørne, hvor man kan få en masse at spise. Der er så kameraet, der er ved at køre ind i busken, jeg gik forbi, men det er lige bare, det er ikke vigtigt. Må jeg lige filme, hvordan du gør, så jeg kan lære det? Jamen, jeg har kun været her i dag. Nå, det går stærkt. Alle kan lære at lave pandekager på en dag med hotellet. Jeg står og venter på at komme ind og nifle.
fordi der er åbenbart ikke så mange toiletter. Nummer 74. Den har vi da set før, har vi ikke det? Så mange er der sgu da ikke af dem i Lilla. Lige den der i limegrøn, så var jeg der. Altså et eller andet sted, så forventer jeg selvfølgelig, at BMW Bus Junkie har en eller anden stand herinde. Det har de nok ikke. Det er helt tastigt at se den der orange Jægermeister-bil, hva'? Endelig noget Toyota Power her. Og hvad har vi så her? BMW. Det er ikke BMW Bus Junkie, det burde det have været. Det er en Peugeot. Det er en Peugeot med en lille smule forskellig. Ja. Typisk BMW. Ej, min love. Sådan en lastvogn skal jeg have. En monster lastvogn. Det kan da ikke blive bedre. Altså, vi er ramt af, der kommer lidt byer ind imellem, men der går ikke 3-4 minutter, så er de væk igen. Men lige når de kommer, så er det altså irriterende. Den kan jeg lige vand. Ja. Det tror jeg også. Og nu bliver vi mange. Det koster penge at være her. Og der har vi jo en af mine yndlings... Maguires. Det er fint. Nu skal jeg først til lørdag. Husk nu, jeg kommer på autoshow. Der skal I også komme. Hvad? Total racerbil her. Hvad er det her? Det har fået en lille ris. Jeg tror ligesom det er mig. Det er løbehjul, der er væltet op i. Martins her, den er fed. Vi har jo set den sidste år, da vi var til det årets sidste træf, der fyrede han den af. Det lød ret sejt. Det var i hvert fald flammer. Det er også meget fed, den her, hva'? Fedt med alle de der detaljer, der er lavet. Hvad laver I derinde? Er det hemmeligt? Præcis, står det andet. Står det andet pille. Jeg tænkte nok. Det ser meget vibagtigt ud. Der er til gårdbrug. Jeg tror, der er til et par gårdbrug. Der er i hvert fald tre steder, der er til gårdbrug. Det er meget heldigt, at der ikke er noget hernede i. Ej, de her små sjove biler her, ikke? Vildt, at man kan se hele karbonkarossen her. Det er en fed farve, den her, hva'? Men det er den der BMW, jeg er helt vanvittigt forelsket i M4'eren. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg kan sidde i den her. Og så er det jo lige et cockpit, der er til at overskue. Der er ikke så mange knapper. Det passer fint til mig. Her får du en billig en. En skrabet udgave, så får du desværre ikke noget karos med. Ej, det er selvfølgelig gas. Nå. Hvad synes vi så om den her? Synes vi, den er flot? Ja. Måske den lige skal sænkes bare lige 40 mm, tror jeg. Der er lidt offroad over den her, der, ikke? Mm.
Lige om lidt, så har Mohammed købt en ny bil. Så er du hoppet væk fra den der Racer Yonder i stedet for. Jeg synes bare, den ser meget lille ud. Og jeg er jo ikke sådan en lille synes. Det behøver du ikke tænke, Thomas. Det er meget nemt. Du er ekspert i at komme ind sådan noget der. Du er jo meget strækbar, kan man sige. Jeg har en nærhånd. Ja. Seriøst, den virker eddermame fed, når man sætter sig ind i den. Total race. Ej, hvad godt det er. Så det er den GR-udgaven helt ny. 22 sporet op til en 2,4. Ja. Tjek de her knapper her. Den er altså... Den er okay. Der er endda plads til børnene om bagen. Se hvor let jeg kom ud. Let og elefant. Det er også Det kan jeg lige prøve den der nye GT86, den er sgu egentlig meget god. Jeg er jo blevet en lille smule forelsket, det er ikke så godt. En ny Toyota. Kommer der de her. Kæft, hvor er det fedt det her. Der er virkelig, virkelig meget at se på herude. Så nu er man ikke råd til den der Urus der, eller hvad det er, den hedder. Jeg får altid, så kunne man jo tage den her i stedet, for jo faktisk også en okay familiebil. Er det en skrabet udgave, man har købt? Ja, det er en skrabet udgave, man har købt, ikke? Det må man sige. Det er ikke engang de originale instrumenter. Nej, kæft, de er også sat endelig ikke ud med det. De kan ikke høre nyhederne, så man. Hvad for en autoradio er der i denne her mund? Så lykkedes det endelig at blive den rigtige flyby-man. Ja. Det er sådan et her mangler jeg hjem til. Med et stålmissil. Fake stålmissil. Det er fake, men det er ikke engang rigtigt. Altså selv motoren er fake. Altså bare sidder nogen op i cockpit, hvis de ikke starter. Vi skal nok lige passe på, for de starter motoren her om lidt. Ja, der må vi have sat os. Ja, med pølserne klar. Ja. Grillkyllingen. Vi skal have grillkylling og pølser ind foran her, så tænder de. Det er simpelthen lappet vinge her, fordi der har været skudhuller i. Eller? Nå. Og de her, de er også taget af. Altså, jeg tror, det er noget af et gammelt veteranfly, det her. Det tror jeg altså. Hvis du skulle have det her, ikke? Så skulle det være nære en gul. Så kunne man bedre se det. Men det ikke passe. Spørgsmålet er lige, hvor du fik gået lidt fra. Og mine naboer siger derhjemme, at jeg har rimelig meget legetøj. Det må jeg jo give mig ret i snak. Nej, den skal vi lige over og se. Jeg er da sindssygt, mand. Den kører sgu. Må jeg lige låne den en weekend? Er det en pressebil? Kan jeg ikke låne den? Det er pressebilen. Det er derfor, den står lige nu frem. Den er med hjem igen. Oh. Den er blevet lidt træt. Det var ikke så godt, jeg opdagede det. Så når jeg piller ved det hele, så bliver den lidt ked af det. Men nu skal I få hele ja, det bliver vi nødt til. Så klapper vi det også op. Ja. Men der er glas. Der er faktisk nogen, der kører race herovre, kan vi høre. Det er først, det er vi inden for at se. Ja. Nej, det er vi ikke. Vi er inden for at se biler. Op og sidde. Mohammed, op og prøv. Op og sidde. Kim skal lige tjekke, om den i virkeligheden kan holde. Jeg skal nok lade være, jeg er bange for at brække. Altså. Det kunne jeg også få min Mitsubishi 4-trækker. Hvad så? Det sidder fandme godt. Og det er fordi, det er glæder. Hvad er musik op i, eller lys over? Det kunne ikke blive bedre. Ej, hvor godt. Og mangler bare tv-skærmen. Dem har du så masser af ind i bilen, vil jeg sige. Ja, det vil ingen indtage mig. Det er præcis. Tjek lige her. Måske en ny favorit af familiebil. Jeg har også lige sagt, at det kan være, at det er en ny favorit familiebil. Ja, nu lyser en rød. Der fik lyset løber her. Nå, det er en. Yes. Ej, det vil vi gerne have set. Prøv at se, der er kamera deroppe i toppen. Genialt. Yes. Ja, det er fedt ud. Jeg kan sige, det er jo standard efterhånden, ikke? Det er Audi, der har opfundet det der. Jeg skal til at sige det. Vi har lavet slide, men det er også, der var det første til det her. Ja, og nu er formentet ude efter. Det er lidt for noget, ikke? Ja, det er lidt vildt faktisk at se. Så mange lancer her samlet. Delta Integrale HF. Det er vanvittigt.
meget flot. Altså, det her var sådan en, min far havde. Utroligt, der stadig er nogen tilbage. Det var også bare totalt drømmebil dengang. Ja, se hvor hyggeligt det er, at sidde folk her og spiser, og så er der storskærm her, hvor man kan følge med. Det er den der. Der har lige været en ordentlig regnbyge, og vi står og spiser mad, så selvom vi havde regnstreg med, så blev vi alligevel lidt våde. Men det var sgu godt med noget mad. Altså farven gør, at man bliver tiltrukket af den her bil, ikke? Selvom det er en elbil. Jeg er Mathieu. Jeg har ligget inde. Det er rigtigt, mand. Der er alt er top train, så der er næsten ikke nogen knapper. Det er meget, meget, meget begrænset, hvor meget, hvad hedder det, hvor mange knapper der er. Det ser lidt tomt ud, kan man sige det på den måde. Snakke med dem, om jeg kan få lov at prøve at lave en testtur af den. Det vil være lidt vildt her på Flyvermand-kanalen, så skal jeg ud og køre elbil. Ja, jeg er mega bange for at blive forelsket, og så skal have nye biler. Nå, men det finder vi ud af. Jeg skal lige se, om jeg kan sidde i det. Den der kan man godt høre. Så er der to Porsche, jeg er interesseret i nu. GT3 RS i limegrøn, og så nu den her 918 i blå, carbon og limegrøn kaliber og interiør. Nå guys, Copenhagen Historic Grand Prix 2022 er slut. Mit eventyr herude er også slut. Det har været en super fed dag, der er godt nok meget ræs. Der er stadig nogle biler, der kører herude, men jeg skal altså hjem, og jeg har været det hele igennem, og det har altså været fedt. Tusind tak til alle jer fans, der var henne og sige hej, og tillykke til dig, der vandt en t-shirt, og alle jer, der har fået klistermærker. Det var godt, I lige spottede på Instagram og TikTok, jeg havde lagt op, at jeg var her. Jeg håber, I synes, det var fedt at være med. Hvis der er noget, I gerne vil vide, smid en kommentar. Husk at like videoen, hvis I godt kan lide den. Husk at subscribe til kanalen, tryk på klokken. Det er noget, I kan gøre helt gratis for at hjælpe mig til at blive større, så det vil jeg sætte stor pris på. Og så har jeg fået nogle kontakter, mens jeg har været herude, så vi ved ikke helt, hvad der kommer til at ske på Flyvermand-kanalen. Der er nogle ting, jeg skal ud og prøve, som ingen nok havde forventet. Men lad os se, hvad der sker. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses på næste video.